Goddag stuen. Så er vi nået til den 1. april. Og det er altså ikke nogen af priserne. Det er sgu rigtigt nok. Egentlig har altid synes, at det der med, at prisen er ret underligt noget. Det er igen det der med undtagelser. Folk, de elsker undtagelser. De elsker at have en undtagelse. At der gælder den her regel hele året, men på en dag om året må man godt lyve. Altså, ikke lyve helt vildt måske, vel? Men der må man godt sige et eller andet, og så bagefter sige, ha, du troede på det, hva'? Det er da egentlig en underlig idé. Det har tid synes var en underlig idé. Ikke at der er nogen aprilsnare, som er sjove, at man det lykkes at bilde folk ind, at nu kommer, jeg kan huske i lokalsprøjten, da jeg var barn, der havde de bildt ind, at JR kom til byen, eller sådan et eller andet fuldstændig vanvittigt. Og så hed hans bodyguard selvfølgelig aprilsnare, eller et eller andet, der lignede det. Så folk skulle gætte. Altså noget af det, det er okay sjovt, det er et eller andet sted, ikke? Altså, ja, det er jo heller ikke. Men det psykologiske aspekt bagved, det synes jeg egentlig er underligt, at man sådan gør en dyd ud af, at altså det er jo harmløst i en eller anden forstand, men på den anden side viser det da et eller andet om kulturen, ikke? Og folk elsker undtagelser egentlig. At lidt ligesom når du står i kø nede i Netto, og der er en lang kø, ikke? Hvis du så forsøger at gå ind foran nogen, hey, du, der stod jeg, der er ikke nogen undtagelser for dig her, vel? Med mindre der åbner en kasse ved siden af, så gælder der åbenbart lovløshed. Så er der lige pludselig ikke nogen regler om, hvem der skal først i den kø. Der må man bare springe til, som det passer ind, uanset om der er nogen, der har stået i kø i 10 minutter i den gamle kø i forvejen. Så der er åbenbart ikke nogen regler, der gælder i kulturen der. Og så må man til synligheden gøre, hvad det passer ind. Der tilsidesætter man i hver, hvad skal vi sige, sådan, okay, nu renser jeg mig lige mig selv og tænker, hvad vil egentlig være rimelig opførsel her? Nej, der kaster man sig bare over det, som om, at det galt livet, ikke? Og lidt det samme undtagelse, at når man skal have april, 1. april, så er det, åh, det er jo en tradition, og uha, ikke? Altså et eller andet sted er det lidt latterligt, ikke? Det er sgu lidt latterligt. Altså, hvorfor har man lyst til at holde fast i sådan en tradition? Det skulle da være en underlig tradition. Så skulle det også være en dag om året, hvor man overhovedet ikke. Man skulle sige sandheden hele dagen. Lige uanset hvad man bliver spurgt om. Nu ved jeg godt, der er noget, der hedder 1. maj, og det er majkat, og det er lidt det samme som 1. april, tror jeg nok. Der må man også godt lyve. Og samtidig er det jo så også dagen, hvor politikerne står og lyver folk ind i fjeset på den store plæne inde i byen, ikke? Så det passer nok meget godt sammen. Men så kunne det være 1. juni. Det er junisandhedsdagen, ikke? Der skal man svare sandt, uanset hvad man bliver spurgt om. Det synes jeg vil være en god dag. Det vil da sige noget om kulturen i virkeligheden, ikke? Nå, spøj til side. Ja, det er ikke egentlig nogen spøj, men det er lettere kavaleri til siden. I øvrigt så har jeg fået, der er sket nogle udviklinger her i studiet. Studiet er simpelthen blevet skiftet ud med et nyt, lidt større, lidt ældre studie. Lidt mere, du ved, kitsch, charme. Den gamle Citroën, den besluttede sig for, selvom jeg havde givet den alt muligt hospitalsophold og førstehjælp op til et syn for 7-8.000 kroner, så valgte den så at begå selvmord 2 uger senere, midt på motorvejen, og jeg behændigt noget jeg lige at få den gelejtet ud i krybesporet, inden den sat helt ud. Inden den lagde sig fuldstændig flat på maven. Og kun sagde, når jeg prøvede at starte den. Motoren var simpelthen, den begyndte at sige nogle mærkelige lyde, og så blev jeg sådan lidt, hvad er det? Er det hjulet, eller er det motoren? Og så prøvede jeg at koble lidt ud, og sådan, så kunne jeg godt høre, at det var motoren, der var noget galt med. Så kunne jeg godt mærke, at det blev langsomt værre, den trak dårligere og dårligere, så kunne jeg godt mærke, okay, det her, det er sgu alvorligt. Så skift kørebanen ud til krybesporet, og så var den trillet den stille og roligt i stå der, og så ville den ikke længere. Men bilen står altså af, og ønsker ikke længere at deltage i showet, og så måtte den jo erstattes med noget, jeg havde råd til, så en Eldoel Astra var, hvad der kunne diskes op med til lejligheden her. Så jeg håber, at
det giver nogen forstyrrelse i din oplevelse af, nej, spøj til side igen. Men jeg vil gerne til et vigtigt, en vigtig emne, for mig i hvert fald, som er begrebet anarki, og så tænker folk jo straks, åh nej, jeg var i 69, eller hvad det var, kutteklædte hævner med brosten og smadrede ruder, og anarki, det er jo mangel på kontrol, og så videre. Og det er jo noget værre noget, det kan vi ikke have. Men grundlæggende er, det er ikke det, der er anarki. Anarki er, så er jeg nok nødt til at sige, for mig er det en moralsk stance, et moralsk standpunkt, som hvilket er, det er udelukkende et moralsk standpunkt. Det har ingen, der er ingen argumenter for, hvad hedder det, utility, hvad hedder det på dansk, at hvis man gør det, eller lader være med at gøre det, så har det den og den effekt i samfundet, sådan rent økonomisk eller sådan effektmæssigt. Det er udelukkende et moralsk standpunkt, som baserer sig på det, der hedder ikke-aggressionsprincippet. Det ved jeg ikke, om det hedder på dansk, men det hedder i hvert fald non-aggression principle på engelsk. Og det er det, der er anarki. Eller i hvert fald er det den mentalitet eller tankegang, non-aggressionsprincippet, der afføder anarki i hvert fald. Non-aggressionsprincippet kan måske dække en større portefølje af ting, end anarki dækker, men i min opfattelse er anarki og, hvad skal vi sige, anarki er blevet hæftet sammen med staten, eller hvad retter, der mangel på samme, ikke? Altså, at anarki er fraværet af stat. Anarki betyder noget i retning af ingen hersker. Og en hersker er jo nødvendigvis en, der bestemmer over andre mod trussel om vold. Det er sådan ligesom en kort måde at beskrive det på, ikke? Og i kraft af, at vi opererer som anarkister ud fra det, der vi kalder non-aggressionsprincippet, ja, men vold er jo aggression, der er initieret af den, der udøver den, og så kan vi ikke have nogen stat, fordi alle stater er en form for herskeri, hvor nogle mennesker render rundt og gør det, som andre ikke må. Altså, jeg kan ikke gå hen sende et brev til dig, og så, det kan jeg godt, og bede dig om at sende 1000 kroner til mig, fordi jeg har nogle vigtige opgaver, der skal klares. Og hvis ikke du gør det, så har jeg nogen i nogle særlige uniformer eller et eller andet, som kommer og flår dig ud af din hjem og smider dig i et bur. Det er det, som de selv samme hersker håndhæver en regel om, at det må jeg ikke, mens de selv bruger den samme regel til at håndhæve de regler, som de har, og kalder det lov. Så lov, det er en regel, der er fremført med trussel om vold. Ikke? Så i kraft af, at man har det moralske stans, at man ikke initierer vold så vidt muligt, det kan undgås. Det betyder selvfølgelig ikke, at det er en lille bagdør, hvor man siger, nej, men det kunne ikke undgås. Men vi er jo alle sammen mennesker. Det skal ikke forstås som en dårlig undskyldning, men vi, som anarkister, så bestræber man sig på så vidt muligt at undgå det. Og nogle gange kan måske temperamentet eller et eller andet løbet af med en, og så bagefter så angrer man, at man har udført et eller andet, som ikke var godt. Også selvom man ikke selv er, hvad skal vi sige, voldsudøveren, så deltager man i vold ved at være ved at støtte staten, ved at sætte sit kryds og stemme på en politiker, så støtter man at folk bliver truet med vold for at afstå deres midler, ikke? Så det er jo også en måde at udøve vold på, og det er den stans, som anarkister har. Og det er vigtigt at forstå, at anarkisme dækker alle aspekter af ens liv. Det er ikke kun noget med, at vi vil ikke have noget stat.
det gælder også over for din familie og dine venner og dine børn og alt hvad du omgås af individer, og der kan måske endda tælle dyr med, ikke? Og planter og så videre. Altså, jeg tror ikke en sten, eller jeg skal måske strække den så langt og sige træ, men et træ er jo stadigvæk en levende organisme, ikke? Men en sten vil nok ikke brokke sig over, at du begynder at smadre løs på den. Så det gælder ikke for sten. Men anarkisme er så blevet en slags fælles betegnelse for de her mennesker, som er pacifistiske grundlæggende, men som samtidig ikke er så pacifistiske, at de ikke kan forsvare sig selv, ikke vil forsvare sig selv. Så de er ikke pacifister, de vil ikke initiere vold, men hvis der er nogen, der initierer vold imod dem, så er de selvfølgelig deres gode ret til at forsvare sig med tilsvarende vold. Hvis nu for eksempel, at der er en, der truer dig med en kniv, jamen så må du da også gerne trække en kniv. Spørgsmålet er så, om man trækker noget, der er endnu mere, skal sige, voldeligt, for at dæmme op for, fordi man har jo slet ikke nødvendigvis lyst til at deltage i en knivkamp. Så må man måske, hvis en eskalerer volden, så må man jo også selv eskalere den. Så det kan man diskutere, hvor grænserne går for den her modsvarende balance i regnskabet. Og det er vigtigt at forstå, at anarkisme, efter min mening også, altså det drejer sig om alle aspekter, og det drejer sig om i særlig grad omkring din egen familie og din family of origin, altså din forældre og dine bedsteforældre og alle de der sidegrene af din familie. Der gælder det også, at det er frivillig association. Altså, hvis du føler dig presset til at deltage i noget af kulturelle grunde, eller af frygt for ditten, eller frygt for datten, så er du heller ikke anarkist, vel? Det kan godt være, at du er i en overgangsfase, hvor disse her ting, de er ved at gå op for dig, at der er noget, du arbejder med, og prøver at forstå det dybere, og det er helt fint. Der er sådan nogle gråzoner, man går igennem, som jeg også selv har været igennem de sidste 5 år, hvor forestillingen af, hvad det egentlig ikke drejer sig om, det her, den udvides til at sådan set at dække alle aspekter af dit liv. Hvad det jo er. Fordi det er en moral stand, så er det universelt, og så gælder det for alle aspekter af dit liv. Alle aspekter af... Når det har med moral at gøre, så har det noget med mennesker og med valg at gøre. Og så drejer det sig om dig og alle andre mennesker, kan man sige. Ikke? Og så er det ikke kun nogen bestemte mennesker, som kalder sig staten. Så anarki er i mine øjne slet ikke, eller ikke kun staten. Det er faktisk en mindre del af det. Staten har jo... Den tager dine ting, og den tvinger mænd til at... Og det er selvfølgelig slemt nok til at blive soldater og sådan noget, trænet i at slå andre mennesker ihjel, hvilket er vildt odiøst i mine øjne. Selv at være soldat, og dengang var jeg jo ikke klar over, hvad fanden det var, jeg lavede. Men i din dagligdag, så er der dine forældre og din partner og dine børn, eller hvis vi lige glemmer børn i øjeblik, dine forældre og din partner har langt større indflydelse på din hverdag og din personlige frihed, end staten har. Og som du ser bort fra, at den har taget 50-60% af dine ting og har givet dig et eller andet tilbage, som du ikke nødvendigvis har brug for, og du ikke har været soldat og så videre, så er der ikke... Derudover er der ikke... andet end sporadisk kontakt med staten i større eller mindre grad, men din familie har du hele tiden, fra du er 0 år gammel til du er død, ikke? Eller de er døde. Og din partner er du sammen med hver dag, formodentlig, ikke? Dine børn har du ansvaret for hver dag, og opdrage dem i en korrekt form, som giver dem en korrekt forståelse af, hvordan verden hænger sammen, og hvad mennesker er for nogle størrelser, og hvor forskellige det er, og hvor ens det er, og alle de her ting. Så at se anarki kun som noget, man forestiller sig i sammenhæng med staten, det er en fejlslutning. Det er en meget forsimplet, eller... en opfattelse, som har barberet de vigtigste dele væk. Og jeg glemte lige også at nævne religion. Altså religion er jo også en af de der
Som er meget, kan være meget frihedsberøvende for nogle mennesker, uden at de måske selv er klar over det, før det går op for dem. Ikke? Og pointen er måske, at både religion og staten er en afspejling af den måde, du er blevet opdraget, og din forestilling om dine forældre, og den måde, de har ageret moralsk over for dig. Så hvis man er opdraget autoritært og adlyd og sådan noget, jamen så kan man måske godt, så synes man måske staten er fedt, fordi det afspejler den måde, man selv er blevet opdraget. Og staten, eller forestillingen om staten og autoritet, den afspejler sig også meget godt i religion. Altså staten kan sagtens se som en religion i dit hoved. Den findes jo ikke i virkeligheden. Altså Christiansborg, det er jo bare en stak mursten og nogle kobberplader og hvad der ellers er, ikke? Det er altid noget, der foregår i dit hoved eller i folks hoveder, og det er ting, som, fordi det foregår i folks hoveder, så er det blevet plantet ind i dit hoved også, fordi de tror på det. Så det er en slags religion, og det er altid ting, der kommer via dine forældre. Det er dine forældres ansvar at om du bliver påvirket, hvilke påvirkninger du får i dit liv, i din opvækst, indtil du er gammel nok til i princippet, i hvert fald selv, at skulle tage beslutninger om dit liv, osv. Den vigtigste form for anarki, i mine øjne, det er forholdet til dine egne forældre. Det er at få analyseret, hvor frivilligt er den interaktion med dine forældre. Hvordan er din, altså hvad nytter det, hvis du sidder og bræger op om, at staten er ufrivillig association, hvor jeg skal tvinges til at deltage i at betale til biblioteker og til gadekunst med og gamle rådne grise i bure og sådan noget, som er kunst, og hvad ved jeg, ikke? Tvinges til at betale for det. For min egen overvågning, og for at staten kan få splittet min familie, hvis med parterne lige pludselig skulle få en eller anden fjollet idé om, at de ikke vil deltage i din egen familie længere. Eller et eller andet, du er der. Hvorfor skal jeg betale for det? Men det er det vigtigste aspekt i din personlige frihed, det er forholdet til dine egne forældre, og forholdet til din partner i den forstand, at er respekten for din valg og din holdning og din forestilling om, hvad der er sandt, og hvad der er rigtigt, og hvad der er godt, og hvad der er moralsk. Bliver det respekteret? Eller føjer du dig bare? Tager du bare til familiefødselsdag, fordi det skal du jo? Og har du egentlig ikke lyst til det? Jamen, så er det en meget, meget større minus på din personlige konto, end staten er. Fordi så er staten bare gået hen og blevet sådan en scapegoat, du kan bruge til at få afladet eller for afløb for dine frustrationer, din sådan, hvad skal vi sige, de sande jegs frustrationer nede i dybet af din hjerne, der håber på, at du kan blive fri, men som du føler dig tvunget til at skulle deltage i alle mulige ting, som du egentlig ikke har lyst til, men fordi kulturen ligesom har tvunget dig til det, og du har det rigtigt at kunne møde dig ud af det her kulturmoras, som alle mennesker bliver sovset ind i fra de små børn af. Ikke? Det er langt større betydning for, om du er anarkist, end om staten tager 40% eller 20% af dine ting. Så det er det moralske stand, det er den grundlæggende forståelse af, at du er centrum af verden. Og det skal ikke forstås som om, at man er sådan en megalomaniac, der bare tror, man er bedre end alle andre. Den måde, det skal forstås, det er, at uanset hvad, så er du et eller andet sted
skal vi sige, jeg ved ikke om det er måske en dårlig måde at beskrive det på, men du er alene i din egen verden, uanset hvor mange mennesker du er omgivet af. Så det er dig, der ved bedst, hvad der er godt for dig. Hvordan skulle det være muligt, at der var nogle ting, som du ikke vidste bedst, hvad der var godt for dig, samtidig med, er der nogle andre mennesker, der ikke bare vidste, hvad der var godt for dem, men også vidste, hvad der var godt for dig? Så selvfølgelig ved du, hvad der er bedst for dig selv i alle henseender af dit liv. Og det er det, der er målet med den anarkistiske indstilling, er, at det gør dig selv så personligt fri, som du overhovedet kan blive i din virken med andre mennesker. I dit personlige liv, eller hvad skal vi sige, ikke? Jeg kunne sikkert godt bruge en masse fine ord, som jeg ikke dog nok kender, så jeg kan beskrive de her ting, ikke? Men det er erkendelsen af, at du er centrum i din verden, og du skal tage ansvar for alle ting i din verden. Det er den eneste måde, at du kan blive lykkelig på. Den eneste måde, du kan leve et godt og frugtbart liv, det er ved at sætte dig ned og tage 100% ansvar for alle de ting, der er i dit liv. Selvfølgelig, hvis man er i et parforhold, så er der nogle ting, man må ligesom altså, finde ud af i samarbejde. At hvis den ene part er god til det, fint, så tager den sig af det, så er der den anden part, der måske er god til det, så tager de sig af det. Det er jo ikke sådan, at du skal kontrollere alt i dit liv, men det er heller ikke det, der er meningen med frihed. Frihed er jo også at kunne afgive nogle af de ting, som andre i din omgangskreds måske er bedre til, end du selv er. Og så koncentrerer du dig om noget, som du er god til, og så bliver det en win-win. Lidt ligesom når du opererer på det frie marked, eller hvad der er tilbage af det, ikke? At det, du handler med, vil hellere have dine penge, og du vil hellere have den vare, du betaler for med de penge. Og så går begge parter videre og har det bedre bagefter, ikke? Har fået en lille gevinst. Fordi de har forskellige opfattelser af, hvad en vare er værd, og for den, du afleverer, er mindre værd for dig, og mere værd for den anden, omvendt for din vare, ikke? Det er den man skal se som anarki. Det er, at der er ingen, der hersker over dit liv. Ingen, der skal herske over dit liv. Alt, hvad du går med til, det skal du have tænkt godt og grundigt over, og det skal du føle er en benefit at gå med til. Det skal være en benefit. Hvis du tager til en familiefødselsdag, hvor du føler, at det er noget, du gør for at undgå en negativ følelse, eller at blive, hvad skal jeg sige, hængt ud, eller blive opfattet som asocial, eller hvordan vi nu skal beskrive det, jamen så gør du det ikke, fordi du gerne vil, men så gør du det for at undgå en eller anden form for repressalie. Og så er det jo ikke personlig frihed. Så skal du finde ud af, om der er noget, der ligger bag, og så skal du finde ud af, om du egentlig skal fortsætte med at gøre det. Og hvilken betydning det har. Og hvis det i sidste ende betyder, at du er nødt til at sige bye-bye til din personlige familie, så er det det, du må gøre. Og der snakker jeg ikke om din partner og dine børn. Der snakker jeg om din bagudfamilie, ikke? Og det er en af de ting, som jeg altid har været sådan lidt irriteret over, at din egen familie og din egen personlige originale familie, det hedder også familie. Det begge dele hedder familie. Det burde hedde to forskellige ting. Det er en længere historie, det kan jeg vende tilbage til den gang. Men den personlige frihed er en anden måde at sige, det er din frihed fra kontrol fra andre mennesker. At andre mennesker kontrollerer dig for at få dig til at gøre noget bestemt, som er i deres interesse. Og du gør det for at makke ret, eller for at undgå en negativ repressalie, eller en negativ konsekvens af, hvis du ikke gør det. Der er det sådan, at anarkistiske
mentalitet skal komme ind og sige, hov, hov, det her, det er ikke godt, det er jeg ikke interesseret i. Og det gælder ligesom den med staten, eller din moster, eller din mor, eller din far, eller din kæreste. Det gælder forhåbentlig ikke for dine børn. Dine børn er forhåbentlig nogle dejlige, velfungerende børn, som du har opdraget i en win-win samhørighed, så de føler, at de er, at det er et givetigt forhold. Det er ikke nogen, du kontrollerer hele tiden, eller kommanderer rundt med, eller slår, eller råber af, eller så videre. Så vidt muligt undgår det i hvert fald. Så det, og det er, og det bliver måske en lidt lang, nørklet måde at forklare det på. Jeg synes, jeg havde en lidt mere klar forestilling i hovedet, da jeg startede. Men det, nogle gange, så er det ligesom, om det er lidt, det kan være lidt svært at få det sagt med de rigtige ord, ikke? Så, grundlæggende kan man sige, at du skal afstå fra, at du skal i hvert fald analysere de mennesker, du er i nærheden af, og om det er en win-win negotiation, kan man sige, du har med din omgivelser. Tag en enkelt person ad gang. Er det noget, du gør, fordi du føler dig tvunget til det, eller er det noget, hvor den ene bærer noget med, som er godt for den anden, og det, du giver tilbage, som så beriger den anden part også, jamen så er det en win-win-situation, ikke? Analyser alle dem, og ellers så gør de ting. Altså i princippet kan du gøre, hvad du har lyst til. Kan man, altså. Men du skal altid tage ansvaret for dine handlinger. Det er også en grundlæggende anarkistisk indstilling. At du tager 100%, du har 100% kontrol med dit liv, men så har du også 100% ansvar for dine handlinger. Og der er det jo, altså langt hen ad vejen, at staten går ind og siger, jamen, du skal ikke have kontrol med hele dit liv. Og så prøver vi også at fjerne konsekvenserne af de ting, du så går og gør. Du kan stemme på nogen, der gerne vil tage folks penge, men du kan slippe for konsekvenserne ved, at de bliver bestjålet. Du skal ikke selv rende ud og stjæle deres penge. Det skal vi nok sørge for at blive gjort. Så skal du bare stemme på os, og så får du nogle penge. Så det er både den der, din egen actions, og hvem du vurderer, hvordan andres action er over for dig. Og det er den, som staten skal gå ind og blande sig i. Og det er derfor, man ofte mærker staten på en eller anden måde, som noget, der er tydeligere end de andre ting. Fordi din familie har du haft, siden du var 0 år gammel, ikke? Og religion er du sikkert blevet påduttet med, siden du var 0 år gammel. Så det føles nærmest som om, at det er en del af dig selv nærmest, ikke? Altså, der er 50% skilsmisser i Danmark, sådan rundt regnet, ikke? Hvilket er fuldstændig sindssygt, altså. Det er fuldstændig sindssygt, at det kan forekomme. Men hvor mange mennesker siger goodbye til deres familie? Til deres originale familie? Altså, staten går ikke ind og siger, ja, om du har lyst til at komme væk fra din far og din mor, jamen, det skal du da, det skal vi nok hjælpe dig med. Men du kan få hjælp til at komme væk fra din partner. Du frivilligt har valgt at bo sammen med, og få børn sammen med, og hvad det nu ellers er, ikke? Det kan man få hjælp til at få ødelagt. Men din familie, som har langt større indflydelse på, hvordan du er, og hvordan du, din følelse af frihed, og så videre, det er, de har sådan et skær af ufejlbarlighed, at selvfølgelig, jamen jeg er jo din mor, eller jeg er din far, så derfor er jeg et eller andet fantastisk i kraft, bare fordi at 35-40 år siden, der splicede vi vores kønsdel sammen, og så udstansede vi dig, derfor har vi nogle særlige moralske evner, som du selvfølgelig skal underkaste dig. Det er virkelig en underlig mentalitet, egentlig, ikke? Virkelig en underlig mentalitet. Og
det er nemt nok for folk, de fleste mennesker, at ligesom kunne, og det er svært nok i sig selv, men det nemmeste er trods alt, vil jeg tro, at forholde sig til staten. Så når man snakker om møder anarkister, så er det første, de har gjort, det er at forsøge at vride sig fri af staten på en eller anden måde. Ikke? Men når vi kommer til, og så kommer vi til den personlige, ens partner og ens eget familieliv, der kan det være, der er det noget sværere at, ligesom at skulle stille krav, ikke? Og det ultimative sværeste, det er at stille krav til sine egne forældre. Stil dem et spørgsmål. Hvis du ikke er blevet behandlet ordentligt, da du var barn, hvorfor gjorde du det, da jeg var barn? Gå ind og spørg dem om det. Forestillingen om det, det kan få folk til at... altså, de vil hellere gå igennem brændende kul, undvære mad i 14 dage og så videre, end at skulle konfrontere deres forældre med de ting, de har udsat dem for, da de var børn. Ikke? Det er så grænseoverskridende og så dybt liggende i instinkterne, at det er den ultimative frihed. Det er at stille krav til sine forældre, det er at finde ud af, er de gode mennesker, eller er de ikke gode mennesker? Og være i stand til at kunne se det, og se det for sig, og kunne tage afstand fra det, om nødvendigt. Så hvis ikke man kan analysere sin familie, sin egen oprindelige familie, jamen så er man ikke anarkist. Det er jo ikke konklusion i sidste ende. Så det er meget få mennesker, der kan det. Eller og som tør det, og som overhovedet, for hvem det er en... Altså, hvis man foreslår det, så vil de sige, hvad fanden snakker du om, mand? Det er mine forældre. Dem skal jeg selvfølgelig være gode imod. De er jo mine forældre. Det er min grundvold. Det er min definition i livet. Uden dem, så ville jeg ikke vide, hvad jeg skulle gøre, hvor jeg er, og hvem jeg er, og så videre. Og det er alt sammen bare bullshit. Der er ikke nogen forskel på andre mennesker, og så dine forældre. De har haft ansvaret for dig. Alt det lort, de har hældt i hovedet på dig, eller undlader at hælde i hovedet på dig, som du burde have fået i hovedet, det er alt sammen skabt det, du er. Og hvis du går... Altså, det er jo det der med at skulle finde ud af, om man bare går og bilder sig selv noget ind, for at ikke at blive ramt af en eller anden form for skam, som jeg tror nok er den følelse over at ikke at have nogle perfekte forældre. Der er en vis prestige i at have nogle gode, perfekte forældre. Og hvis de har gjort noget i din barndom, som du ikke bryder dig om, og som generelt ikke er noget, som folk bryder sig om, eller man har lyst til at fortælle om, så dækker man over det. For at beskytte i bund og grund dig selv og dit eget image, fordi dine forældre og deres væremåde og deres moral er en del af dit eget image. Og derfor er det mega, mega svært at skulle sætte sig ned og sige, de er nogle fucking røvhuller. De har ikke givet mig det, jeg har brug for. De har ikke fortalt mig om din og datten. De har slået mig, eller isoleret mig, eller ikke taget sig af mig, når jeg havde brug for det. Hvad det nu kunne være, du har været udsat for, ikke? Og erkende det, det er nok den... Hvis man gør det, vil jeg sige, og tager det alvorligt, og går i dybden med det, og så finder en beslutning, som er til gavn for dig selv, som er den rigtige beslutning, så falder alle de andre anarkistiske ting på plads helt af sig selv. Det kommer helt af sig selv. Fordi det er en form for eksorcisme, det er en form for at lægge dine tanker i de rigtige folder, og din rigtige logik, og den rigtige mentalitet, den fjerner alt det lort, den kylder alt affaldet ud. Det kylder alt affaldet ud af dit liv. Lige pludselig kan du se tingene klart. Lige pludselig kan du se alting korrekt. Du kan spotte idioter på lang afstand. Du er i stand til at sige til dig selv, nå, den der person behøver jeg sgu da ikke at bruge tid på. Jeg prøver at undgå vedkommende, og så gælder jeg mig ind der, hvor jeg behøver ikke være venner med alle. Jeg vil ikke være venner med alle. Jeg vil faktisk kun være venner med dem, som har den samme indstilling til ting, som jeg har. Fordi du ved jo, i længden, så kan de ikke blive dine venner, fordi de har ikke selv offret deres
ofre den tid, der skal bruges på at finde ud af, om de er lykkelige mennesker eller ej. Og tro mig, det kan have nogle store konsekvenser for din omgangskreds, kan man sige. For hvad skal vi sige, sammensætningen af din omgangskreds. Når man begynder at stille spørgsmål. Og om dit og datten og noget tredje. Og begynder at stille krav til sine forældre, hvis man ikke har gjort det før. Og stille krav til ens partners forældre måske, og så videre. Jeg skal love dig for, at du opdager nogle sider af din omgangskreds, du ikke anede eksisterede. Eller måske du havde det på fornemmelsen, men ikke rigtig ture. Men så får du i hvert fald bekræftet, hvor deres standpunkt er henne, og hvor deres, hvad skal vi sige, mentale udviklingsniveau ligger henne. Jeg håber, det har været brugbart på en eller anden måde at forklare, hvad jeg mener med anarki. Og du kan jo selv tænke lidt over, hvordan du vil definere det. Det er sådan, jeg definerer det, at moral er hævet over alt andet. Og du er hævet over alle andres beslutninger om, hvad der er godt for dig. Du er din ene hersker i dit liv. Ingen skal fortælle dig, hvordan du skal leve dit liv. Du kan gøre lige, hvad fanden du vil. Du tager bare ansvaret for alle konsekvenserne. Sådan skal det være. Det er den måde, man lever sit liv. Det er den måde, man bliver lykkelig. Det er den måde, man kommer til at møde de rigtige mennesker, som har den gode indflydelse på dit liv, som du har brug for. Og det kan tage tid. Det er ikke noget, der sker på en eftermiddag. Det kan tage mange år, før du får vendt skuden, sejlet i den rigtige retning, mødt de andre, både i vandet, som har den rigtige indstilling til livet, som er en win-win for dig at være i omgang med. Og det er sådan, det skal være. Det er anarki. Staten er kun en lille del af det. Rent mentalt set i hvert fald. Så jeg håber, det har været brugbart, og vi ses igen næste gang. Hej hej.